Det er det, vi gør. Tøjet har ligget der i 20 minutter. Nej, bliver lige nødt til at vride tøjet. Jeg kan ikke bare hænge tøjet vådt op, så tager det jo 14-10 dage, før det tørt. Jeg må lige at vride det så godt, jeg kan. Men det er ikke meget vand, jeg kan få ud af det der. Så det blev rigtig meget video igen i dag der. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 videoer i dag der. Men det er jo så også grund til, at jeg har over 15.200, og nu er det nærmere så 16.000 videoer stille og roligt. Nej, en gang til... til sommer eller efter sommerferien har jeg jo nok lavet 700-800 videoer mere. Om 4-5 måneder her. Men det er ikke så godt, at jeg laver så mange. Jeg får ikke noget ud af det. Jeg kan ikke lave så mange videoer. Andre YouTuber, de laver en video eller to om ugen eller så. Så får de 100.000 visninger eller så. Men det er klart, hvis de begynder at lave videoer 10 gange om dagen, så får de jo ikke 100.000 visninger per video. Men jeg kan jo lave 100 videoer på en uge. Hvis de får 500 i snit, jamen så får jeg jo 50.000 visninger. Så hvis man laver 1 video på 50.000 videoer, eller 100 på 500, giver det samme, ja. Nej, men der er ved at ske noget nu godt her. Men jeg får jo ekstra penge nu til rådighed på Kaskredit. Og her til sommer. Her til sommer er der under 2 år til de andre online-lån er færdige. Så fra efteråret kan jeg allerede begynde at lave sådan lidt normalt liv igen måske. Og jeg har 1.000 kroner mere om måneden her. Men selvom mit afdrag falder til under 6.000, så er det stadig af for mig. Jeg kan ikke betale hverken 5.000 eller 6.000. Ud af min fødsel, det kan jeg jo ikke undvære. Det er stadig cirka 7.000 nu. Det er alt for meget. Det er også derfor, jeg har store problemer lige nu. Men jeg gør ikke noget ved det. Jeg vil bare de penge være på min kæft. Jeg prøver ikke at hæve penge på min kæft, fordi
kunne jeg bare gøre bare over 40.000 kroner. Jeg skal have de der 140 kroner ekstra i april måned også, og 130 til mig der. Der kan godt være, vi vil hæve 1.000 kroner til sommer eller to, til fadøl og sådan noget. Men lad os lade være med det. Lad os lade være, lad os bare lade pengene være der. Nej, jeg går ned i Lidl og købe 10 øl for 30 kroner. Og så kan jeg sætte mig ned på en bænk og drikke det i en dag, så har jeg brugt 30 kroner i stedet for 1.000 kroner i byen. Det er nok det, vi gør. Har køletaske og alt muligt. Det er bare at fylde ølene ned i en køletaske. Cykle ud i skoven der. Men jeg har altså ikke lyst til store øl. Jeg har ikke store lyst til øl. Jeg savner ikke at drikke øl. Det kan jeg have gjort mange år. Man får meget hurtigt dårlig mave, så hvis man drikker 6-7 øl, så får man tynd mave og dårlig mave. Det gider vi ikke mere. Prøv at noget andet. Jeg har ikke så mange år. Jeg fylder 55 til november. Jeg har ikke så mange år tilbage i mit liv. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg bliver nok, ikke? Sol og rest her, 80 år. Yes, om 25 år er jeg 80. Så... Nej, om 5 år er jeg jo nærmest 60, jo. Okay. Jeg må lige huske, må lige lave en note, hvad der er på, da nu begynder at blive lidt indviklet. Der er 3 dage med at vaske tøj. 2 del aften, jeg må lige lave en note på det. Og så vil jeg lige gå ud og fortsætte med at vride tøj op der. Det er ikke sikkert, jeg kan gøre det på et kvarter. Og ved du hvad, så laver vi bare en map mere. Yes, vi er til at lave video igen lige om lidt. Lad os lige lave en note. Der er 5 videoer på den nu her. Ja, 1 og 2 og 3 er tøjvask. 1, 2, 3. Tøj skal være bare tøj. Fire, fem er mad. 6 skriver vi tøj. Det kan også komme 7. Det kan også godt blive der. Yes, lad os fortsætte. Nej, der er 40 minutter med 3 videoer tøj, så 2 med mad nu her. Lad os fortsætte med det her. Skal jeg have lagt det tøj sammen der. Det ligger her 25 minutter, halv time nu. Yes, godt.